Vi sidder og livestreamer lige nu. Jo, Tjoven, iskold. Jeg er så iskold, du drømmer ikke om det, min ven. Nøj, så lige jeg flyglitchet. Nå, skal jeg kigge ud? Prøv lige at kigge. Prøv lige at kigge. Prøv lige at kigge så. Prøv lige at kigge så. Så gør jeg det lige igen. Ja. Prøv at se, hvor langt jeg kom. Det kan jeg også lære dig at gøre. Det kan jeg lære dig at gøre. Fjed. 8k fik vi. Og vi rank op til 101. Sådan, folkens. Det fik jeg på stream. Simpelthen. GG. So good. Og jeg er kun i 21. Jo, og jeg er 101. Jo, hvad skal der ske, folkens? Prøv lige at vente med det. Hvad? Men lige lidt. Jo, man kan godt høre dig i min stream. Ja, kan du også lige kigge om man kan høre dig i min stream? Ja, det kan jeg da godt. Jeg inviterer folk. Jeg tror faktisk godt, man kan høre. Ja, man kan godt høre ham. Godt. So bad, nu skal vi i gang med at spille. So easy. Altså, jeg sætter alle mine penge på mig selv, og så lader du mig vinde, eller hvad? Nej, lige før, der var det dig, der skulle vinde. Du spildte din chance. Hallo, det var ikke min skyld. Nej, Jeppe, det var for sjov. Det var for sjov. Easy. Okay. Jeg bruger min en BF 400. Det er mig til at vinde nu, Jeppe. Nå, det var altså. Jeppe, Det er mig. er det dig, der vinder? Ja. Vinder du? Har du husket at trykke? Har du husket at trykke kryds på der på den, der hedder bet? Vent lige min penge op. Fuck, jeg kan næsten ikke nå det. Skynd dig at gå op og trykke kryds Sådan. bare. Jeg gjorde det. Trykkede du kryds? Altså, Ja, det tror jeg. du holdt din controller over, hvad det hedder, din bet, så trykker du kryds. Team bet. Er det ikke der, hvor man skal lave penge? Den du mener, eller hvad? Ja, der hvor du vælger, hvor mange penge. Wow, det er 7 laps. Rip. Jeg kom til at sætte en for meget tilbage. Den her bane er jeg faktisk ok god til. Ja, jeg har lige lavet en baglænder, men kom igen. Wow, du lagger, Jeppe, i gamet. Jeg foran dig. Fuck! Nej, fuck nu det! Sådan. Jeppe, vent, jeg faldt. Det er ikke før. Jamen, det er jo mig, der skal vinde. Ja, men du ventede også på mig, da det var, at jeg kørte. Så skal du også vente på mig. Nej, jeg ventede også på dig, da jeg kørte. Hedder det. Nå, okay. Det var omvendt. Det var, jeg ventede også på dig. Jeppe! Ah! Halløj, jeg failede, Jeppe. Wait a moment. Se, nu faldt jeg. Nu faldt jeg fandme af. Amen.
For jeg gider nemlig ikke for DNF. Jeg vil nemlig også gerne have nogle penge. Men jeg skal jo... Jamen, ja, du skal vinde, men jeg gider ikke blive DNF. Nå ja, det ved jeg godt. Fuck! Piece of shit! Bare rolig, jeg fly glitcher. Bare rolig, jeg fly glitcher bare. Alright. Jeg er langt væk nu. Fuck, jeg var langt væk. Så den kan køre op på et stopskilt. Det gør vi igen. Nej, pis. Jeppe, jeg gør det nu. Gør hvad? Kig på kortet, hvor jeg er henne. Ja. Hold da kæft, du er langt væk. Og jeg kan blive ved. Nå, på den måde, ja, det kan jeg også finde ud af. Jeg er bare ikke... Jamen, jeg har ikke lyst til det. What? Jeg døde bare. Nå. Fuck. Woohoo. Gå der på. Og så boom. Jeg vil kigge lige på kortet. Hvor langt væk er du? Du kan også dreje. Kommer du tilbage, eller hvad? Nej, jeg kom så langt ud, at jeg... Hallo, nu skal du lige vente. Jeg gider nemlig ikke blive DNF. Prøv lige at kigge, hvor langt væk du er. Nu fly glitcher jeg ikke mere. Vi er lige iskold og kørt direkte igennem. Jeppe, nu tager jeg hoppet. Jeg tager hoppet, bare rulle, jeg venter på dig. Nu tager jeg hoppet. Fly glitch, confirmed. Nej, det kunne jeg ikke. Der var barriere for. Rip. Der er også nogle lortebarriere. Bare rulle, jeg venter på dig. Der er der en, som var. Det var tæt på. Fint nok. Hvad så? Du lagger helt vildt ved mig. Det er da helt vildt. Seriøst? Helt vildt. Det er nok. Og det er virkelig sådan, det er helt sygt. Det er sådan, i et øjeblik, der er du et sted, så er du et andet sted, så er du helt tredje sted. Det er sådan, du glitcher helt vildt. Du glitcher HT. Nu skal du fedt nok for mig. Det er fedt nok, som du plejer at sige. Det er fedt. Det er fedt nok. Det er bare fedt. Det er ikke så godt internet. Det er sådan, at begyndt at så spille nu. Hvem er os er det, der har dårligt internet? Er det mig, eller er det dig, der har det dårlige internet? Det er mig. Jeg lavede lige en baglander. Nu fik jeg 50. Jeg er så iskold. Jeg landede næsten helt over ved checkpointet. I don't give a fuck. I don't give a fuck. I will not give you nothing. Nej, så dør jeg igen. Rip dying 2K16, mand. Okay, vi gør det. We did it. I did it. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Yeah. Nej, jeg havde rip en seer. Og så forsvandt seeren. Hvorfor sagde jeg ikke velkommen til streamen? Rip. Det var nok mig. Er du lige så lige god af min stream? Nej, det er på lidt siden. Jeg har lige fået en besked om, at der var en, der gik ud af streamen. Jeg har ikke engang sagt velkommen. Jeg har ikke engang holdt øje. Jeg følte ikke engang, jeg streamede lige nu næsten. Kommer du hen til mig, eller hvad? Jamen, jeg er på vej. Ellers kører jeg altså bare videre. Nej, vent. Jeg tænkte jo heller ikke over, at der var 7 laps. Ja, woohoo!
faktisk funny nok det her. Nej! Are you alright? No, I'm dying. Yes! Hi. What the fuck are you talking about? I don't want to die, bitch! Så kommer What? Så kommer balls! I hate this. Wheezy. Hvad snakker du om? Yes! Jeg snakker om Ja da. mor. Snakker du om min mor? Det gider jeg ikke. Mor er sød. Mor! Jeg er forelsket i dig. Oh, can we do it? Yes, sukker! Ej, jeg glemte så bare lige at få checkpointet. Det gør jeg også. Jeg fik lige. Jeg så sgu, jeg lukker lige hurtigt min dør. Just take a little moment. Ja? Hvad? Min Mojang? 2 sek, Jeppe. Alright. Right. I have a plan. Oh, fuck that! Faktisk ikke engang, vi kan se min skærm her. Det skal bare lige være sikkert, det er bare... Ja, jeg tænkte nok. Sorry. What the fucking hell? Fuck that. No. Oh. What's this stone? Oh, yeah. Let this go. Oh, hey. Jeg går lige ind til midten. Mægtigt.
Lad os gå hen til midten igen. Boom! Mega! Okay, I had to kill it. Mega.
Mikkel. Hvor finder jeg hende? So nice. Awesome job. Hallo? Hallo? Er der nogen? Megamås. Megamås kalder mega røv. Er der nogen, der klar? Må jeg bare gøre noget? Hvad? Hvad? Mikkel, hvor bliver du? Jeg begynder at markere. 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 Jeg begynder at markere. Jeg begynder at markere. Jeg begynder... Okay, det er også kedeligt.
Du dør med ekspertikeren, hvis du ikke kommer til lægen. Jeg kører i vand. Nej, jeg døde. Hvis man ikke kommer nu, så kører jeg altså videre. Tre. 2. 1. Men jeg gør det stadig. Jeg kører med et sekund mellem de øje. Har Mikkel der rutiner? Jeg flytter 10 sekunder. Jeg kan faktisk have gjort det her lidt. Man kan vel ikke sige det over for mig. Come on, come on, come on, come on. Han er røgnet ud. Seriøst, hvorfor har jeg ikke set det før? Nå? Nej.
Mikkel! Og I går gang med at lave lektier, eller hvad er det? Hey, Jeppe. Forstå? Hej folkens! Når jeg er lige hurtigt jeg sidder lige nedenunder og er i gang med at lave computer. Jeppe. Nå, det er derfor. du var i gang med at lave lektier. Nå, nej, jeg er i gang med at sidde og lave computer. Stream, vi stopper lige for nu. Jeg har alligevel, jeg har ikke lige nu. Jeg har ikke lige tid lige nu. Jeg begynder at livestream igen senere. Her om sådan en halv time til en time cirka.
Vi ses, folkens. Hej hej. Jeg gider nemlig ikke blive DNF. Prøv lige at kigge, hvor langt væk du er. Nu flyglitcher jeg ikke mere. Vi er lige iskold og kørt direkte igennem. Jeppe, nu tager jeg hoppet. Jeg tager hoppet, bare rulle, jeg venter på dig. Nu tager jeg hoppet. Flyglitch, confirmed. Nej, det kunne jeg ikke. Der var barriere for. Rip. Der er også nogle lortebarriere. Bare rulle, jeg venter på dig. Der er der en, som var. Det var så på. Fint nok. Hvad så? Du lagger helt vildt ved mig. Det er da helt vildt. Seriøst? Helt vildt. Det er nok. Og det er virkelig sådan, det er helt sygt. Det er sådan, i et øjeblik, der er du et sted, så er du et andet sted, så er du helt tredje sted. Det er sådan, du glitcher helt vildt. Du glitcher HT. Nu skal du fedt nok for mig. Det er fedt nok, som du plejer at sige. Det er fedt. Det er fedt nok. Det er bare fedt. Det er ikke så godt internet. Jeg sagde, at jeg begyndte at så spille nu. Hvem er os er det, der har dårligt internet? Er det mig, eller er det dig, der har det dårlige internet? Det er mig. Jeg lavede lige en baglander. Nu fik jeg 50. Jeg er så iskold. Jeg landede næsten helt over ved checkpointet. I don't give a fuck. I don't give a fuck. I will not give you nothing. Nej, så dør jeg igen. Rip dying 2K16, mand. Okay, vi gør det nu, We did it. I did it. I don't give a fuck. I don't give a fuck, yeah. Nej, jeg havde rip en seer. Og så forsvandt seeren. Hvorfor sagde jeg ikke velkommen til streamen? Rip. Det var nok mig. Er du lige så lige god af min stream? Nej, det er for lidt siden. Jeg har lige fået en besked om, at der var en, der gik ud af streamen. Jeg har ikke engang sagt velkommen. Jeg har ikke engang holdt øje. Jeg følte ikke engang, jeg streamede lige nu næsten. Kommer du hen til mig, eller hvad? Jamen, jeg er på vej. Ellers kører jeg altså bare videre. Okay. Nej, vent. Ja, jeg tænkte jo heller ikke over, at der var 7 laps. Ja, woohoo! Det var faktisk funny nok det her. Nej! Are you alright? No, I'm done. Vi sidder og livestreamer lige nu. Jo, Tjoven, iskold. Jeg er så iskold, du drømmer ikke om det, min ven. Nøj, så lige jeg flyglitchet. Skal jeg kigge ud? Prøv lige at kigge. Prøv lige at kigge. Prøv lige at kigge så. Så gør jeg det lige igen. Ja. Prøv så langt jeg kom. Det kan jeg også lære dig at gøre. Det kan jeg lære dig at gøre. Fjed. 8K fik vi. Og vi rank op til 101. Sådan, folkens. Det fik jeg på stream. Simpelthen. GG. So good. Og jeg er kun i 21. Jo, og jeg er 101. Jo, hvad skal der ske, folkens? Prøv lige at vende med det. Hvad?
lige lidt. Jo, man kan godt høre dig i min stream. Ja. Kan du også lige kigge om man kan høre dig i min stream? Ja, det kan jeg da godt. Jeg inviterer folk. Jeg tror faktisk godt, man kan høre. Ja, man kan godt høre ham. Godt. So bad, nu skal vi i gang med at spille. So easy. Og så jeg sætter alle mine penge på mig selv, og så lader du mig vinde, eller hvad? Nej, lige før, der var det dig, der skulle vinde. Du spildte din chance. Hallo, det var ikke min skyld. Nej, Jeppe, du er for sjov. Du er for sjov. Easy. Okay. Jeg bruger en BF 400. Det er mig til at vinde nu, Jeppe. Nå, det er altså. Jeppe, Det er mig. er det dig, der vinder? Ja. Vinder du? Har du husket at trykke, kryds på der på den, der hedder bet? Vent lige min penge op. Fuck, jeg kan næsten ikke nå det. Skynd dig gå op og tryk kryds Sådan. bare. Jeg gjorde det. Trykkede du kryds? Altså, Ja, det tror jeg. du holdt din controller over, hvad det hedder, din bet, så trykker du kryds. Team bet. Er det ikke der, hvor man skal lave penge? Den du mener, eller hvad? Ja, der hvor du vælger, hvor mange penge. Wow, det er 7 laps. Rip. Jeg kom til at sætte den en for meget tilbage. Den her bane er jeg faktisk god til. Ja, jeg har lige lavet en baglænder, men kom igen. Wow, du lagger, Jeppe, i gamet. Jeg er foran dig. Fuck! Nej, fuck nu det! Sådan. Jeppe, vent, jeg faldt. Det er ikke før. Jamen, det er jo mig, der skal vinde. Ja, men du ventede også på mig, da det var, at jeg kørte. Så skal du også vente på mig. Nej, jeg ventede også på dig, da jeg kørte. Hedder det. Okay. Det var omvendt. Det var, jeg ventede også på dig. Åh! Jeppe! Ah! Hallo, jeg failede, Jeppe. Wait a moment. Se, nu faldt jeg. Nu faldt jeg fandme af. Amen. For jeg gider nemlig ikke for DNF. Jeg vil nemlig også gerne have nogle penge. Men jeg skal jo... Ja, men ja, du skal vinde, men jeg gider ikke blive DNF. Nå ja, det ved jeg godt. Fuck! Piece of shit! Bare rolig, jeg flyglitcher. Bare rolig, jeg flyglitcher bare. Alright. Jeg er langt væk nu. Fuck, jeg var langt væk. Så Danny kørte op på et stopskilt. Det Det går igen. Nej, pis. Jeppe, jeg gør det nu. Gør hvad? Kig på kortet, hvor jeg er henne. Ja. Hold da kæft, du er langt væk. Og jeg kan blive ved. Nå, på den måde, ja, det kan jeg også finde ud af. Jeg er bare ikke... Jamen, jeg har ikke lyst til det. What? Jeg døde bare. Nå. Fuck. Woohoo. Gå der på. Og så boom. Jeppe, kig lige på kortet.
Hvor langt væk er du? Du kan også dreje. Kommer du bag, eller hvad? Nej, jeg kom så langt ud, at jeg... Hallo, nu skal du lige vente. Jeg går lige ind til midten. Mægtigt. What? Lad os gå ind til midten igen. Boom! Mega! Okay, det kan vi. Dying. Yes! What the fuck are you talking about? I don't want to die, bitch! Så kommer bäckblock! What? Så kommer bäckblock, balls! I hate this. Wheezy. Hvad snakker du om? Yes! Jeg snakker om Ja da. min mor. Snakker du om min mor? Det gider jeg ikke. Mor er sød. Mor! Jeg er forelsket i dig. Oh, can we do it? Yes, sukker! Ej, jeg glemte så bare lige få checkpointet. Det gør jeg også. Jeg fik lige. Nå, så skal jeg lukke lige hurtigt min dør. Just take a little moment. Ja? Hvad? Min Mojang? 2 sek, Jeppe. Alright. Right. I have a plan. Oh, fuck that! Faktisk ikke engang, vi kan se en skærm her. Det skal bare lige være sikkert, det er bare...
Ja, jeg tænkte nok. Sorry. What the fucking hell? Fuck that. No. Oh. What's the story? Oh, yeah. Hmm. With the stone.